Da min mand fik diagnosen hjertesvigt, blev jeg rigtig bange. Men jeg vidste ikke, hvad det indebar. Og tænkte, hvad er hjertesvigt? Der var ikke nogen, der havde fortalt det. De fortalte bare, at sådan var det, og så tog vi hjem. Så jeg var fortrøstningsfuld i starten, men nervøs, fordi det lød også lidt som en dødsdom. Han begyndte at blive mere og mere træt, og lå og sov en del af dagen. Og når han skulle lave selv de mindste anstrengelser, så kunne han ikke få luft. Min mand fik ret hurtigt efter hjertesvigtet var konstateret piller mod depression. Og det blev ændret en enkelt gang. Men indimellem synes jeg, at han er mere deprimeret, end han burde være. Men jeg tror, det er håbløsheden og tristheden over alt det, der er taget fra ham. Alt det, han ikke kan mere. Og han har også meget dårlig samvittighed over alt det ekstra arbejde, jeg har fået pålagt, fordi han ikke kan. Det, jeg savner, eller det, efter min mand er blevet syg, føler jeg mig frygtelig ensom. Fordi jeg skal gøre alting selv. Og fordi han er urealistisk, og jeg skal tage alle beslutninger. Min mand tager mange beslutninger, og han omgør dem lige så hurtigt. Så han tager en ny beslutning. Men de store og væsentlige beslutninger, dem kommer jeg til at træffe helt alene. Og det gør, at jeg føler mig meget ensom. Ikke kun med hensyn til at gå nogle steder og gøre alle de ting alene, men også med interessen for vores fælles liv, faktisk. Føler jeg mig meget ensom. Indimellem får min mand så nogle rigtig gode dage, hvor han for eksempel har lavet en lille smule, som han bliver tilfreds med sig selv, og så kommer han sådan lidt ovenpå igen og får nogle idéer til et eller andet, vi kan lave eller vi kan gøre. Og så er jeg faktisk nogle gange negativ, fordi så bliver jeg lige pludselig så træt, fordi nu har han ligesom ikke brug for, at jeg er på konstant. Og så falder jeg ligesom ned i et hul, så er der ligesom plads til, at jeg kan give efter for den spænding og det hele det ansvar, jeg har gået med. For det er jo sådan, jeg føler det. Et kæmpe ansvar for et andet menneske. Og jeg har jo så den støtte, vil jeg så sige også, at jeg kommer i Hjerteforeningens pårørende gruppe. Og hvis ikke jeg gjorde det, så tror jeg ikke, at vi havde været sammen i dag. Men der har jeg jo mødt mange andre med samme problem som en selv. Så der kan man sige alle de ting, som ingen andre forstår, og man kan sige om sin ægtefælle, og alle de frustrationer, man har, og man kan få grædt ud. Og det gør man. Men det er absolut ikke et ønskeliv. Og jeg synes ikke, vi har den store forståelse fra omverdenen generelt, som man for eksempel har, hvis man har en pårørende, der har en kræftsygdom. Der er meget stor forståelse og omsorg for andre mennesker, men det er der ikke for folk, der har en hjertesygdom, og den er mindst lige så slemt.